Velkommen til fysik. Afdeling 2. Godt. Vi starter med at lave forsøg. Hvad skal vi lave, Simon? Vil du fremlægge? Vi skal lave opvarmning af vand med et fødselsdagslys. What he said. Yes. Først så vil vi veje stearinlyset med en vægt, som vi ikke har nu. Men vægt. Afsted. Pause. Ja, vi holder noget underholdning imens. Imens så har vi et æble, som vi vil bore i og sætte vores lys ned i, så det står fast, så det ikke vælter. Og så vil vi tage det her glas med vand og sætte ovenpå, og så vil vi måle lysets vægt før og lysets vægt efter, og så nu har vi en vægt, så vi vender lige tilbage til det senere. Men vi har en vægt, og vi vejer lyset. 1, 0, 0. Og 1,1. 1,1. Det skriver jeg. Hvor er der noget at skrive med? 1,1. Hej! Okay. Jeg vil gerne fortælle vores materialeliste. Og først og fremmest har vi brugt et stativ til at holde glasset oppe. Og så har vi så også det glas, som der bliver holdt oppe med vand i, hvor vi har fyldt 50 cl vand i. Så har vi vores lys, og det er så vores varmekilde, som bliver tændt med en lighter. Lyset det sidder fast i et æble. Jeg ved ikke hvorfor, men ja. Så har vi en vægt til at måle vægten af lyset før og efter forsøget. Og den sidder fast i et æble, fordi ellers vil lyset vælte. Ja, præcis. Der. Hold da kæft, Paul. Og der har vi simpelthen et glas med termometer i. Vi laver et forsøg. Hvad er vi med? Så har vi et æble, bare for at holde stearinlyset fast nedenunder. Det vil vi gøre nu, det er, at vi vil tænde stearinlyset. Og så vil vi langsomt varme vandet op, og så vil vi aflæse hvert minut, hvor meget temperaturen den er steget med. Og her er der noget tiden i minutter, så kan vi se, hvor starttemperatur er på hvor meget. Starttemperatur er på 23,2. Jeg gentager 23,2. Og det var 23,2. Okay, det vil vi gøre. Så skal vi i lige. Sådan her. Light it up, light it up. Sådan der, så kommer der ild. Det her børn skal I ikke prøve derhjemme, hvis det ikke er under observation af voksne. Og det vi gør, når vi venter et minut, den er på 5:41, så venter vi et minut. Det bliver langt fint, det her. Jamen, vi klipper bare bagefter. Gør vi det? Ja. Kan du vide det? Ja. Det er Windows Movie Maker, så jeg godt med. Vi venter et minut for at se. Og hvis du lige skulle have logget ind på den her kanal, så venter vi et minut for at se, hvor meget vandet vil stige i temperatur af det varme, der kommer fra lyset. Og allerede her efter hvor lang tid? Efter 30 sekunder, så er den allerede steget. På 24,5, det vil sige, at den er steget med 1,3 allerede. Det er godt. Jeg var udgået for Clementine. Du vil gerne have lyd med, ikke? Vi tager en lang film, og så klipper vi det sammen senere. Må gøre det? Vi er meget gode. Okay, om 10 sekunder, så noterer vi, hvor høj temperaturen så er. Og hvor mange sekunder tilbage? Der er 3, 2, 1, 27,8. Og det var 27,8. 27,8. Hvor hurtigt den stiger, den var på 28,8. Det vil sige, at vi har haft en stigning på 4,6. Det vil sige over 4,5 grader på et enkelt minut. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, man kan se det på filmen, men allerede hernede er der kommet små bobler, hvilket resulterer i den varme, der kommer op fra lyset. Hvis den er længe nok over en høj nok varmekilde, så kan man faktisk få vandet op og koge. Sindssygt. Hvor langt har det gået? Der er simpelthen... Når du ser det her på. Ja, der er 10 sekunder nu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Ja, og den 33,7. Og det var 33,7. Det er nok. Det er en vanvittig stigning. Hvis du ringer ind til Bingo Bango, når du har fået gevinst.
Og vi venter Efter 2 minutter kan vi se, at den er steget med over 10 grader. Faktisk 10,5 for at være helt præcis. Det er helt sindssygt. For at være helt præcis. Det er det. Vil du knytte en kommentar, Christoffer? Du har ikke været så meget på skærmen i dag. Vil du knytte en kommentar her? Voila! Nej, det kommer ikke med. Lige på karakter. Stop for det. Hvor lang tid er der tilbage, Simon? Det er dig, der er stedet. 20 sekunder er det, vi siger? Ja, det er 15. Ja, ved 40. 12 nu. Nu tager vi på 10 igen. Og 10. Og 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Og nu vil vi gerne have en... 41,8, jeg siger. 41,8, og det var efter 3 minutter med 41,8. Det er en sindssyg stigning, vi har her. Nu går det stærkt. Og man kan sige, fra sidste beregning, der er den steget med 9 for det. Nej, undskyld, 8. Det er mig, der røvler. 8 grader simpelthen. 7,9. Det var derfor. Altså, nu kan man lugte sterinen. Og så man måske, jeg sagde det før, man ved ikke, om der kommer på film, det gør jeg måske også. Men der kommer flere bobler ned på den her klasse, som igen er resultat af den her store varme her, der kommer ned fra lyset. Det er virkelig spændende nu. Der er godt 1 centimeters mellemrum mellem lyset og glasset. Glasset bliver sort nedenunder. Det siger vi ikke højt. Jeg håber ikke, du brænder hullet noget. Har du lugtet lidt brændt? Det er ikke brændende hullet i glas, ja. Drenge, ny måling. Nu! Det er 47,9. Og 47,9 er det. 47,9 Det var godt, at Simon var vågen. Vi nåede næsten ikke at tage tiden. 47,9, det vil sige, at den faktisk er steget med 6. Det stiger ikke helt så meget mere, men den stiger stadig. Man kan sige, i det første minut, der steg den fra 23,2 til 27,8. Det vil sige en stigning på 4,6. Fra første minut til anden minut, der steg den så, efter den har været 1 minut til den har været 2 minutter, der steg den så fra 27,8 til 33,7, og det vil så sige en stigning på 6, næsten 6. Fra efter 2 minutter til 3 minutter, der var den startede med 33,7, og så blev den så 41,8, og det vil sige, at den er steget med 8. Og her til sidst, her til sidst, der var så fra 3 minutter til 4 minutter, der er sådan et sted fra 41,8 til 47,9. Og det er en stigning på 6. Og nu kommer den næste måling nu. 1. Der, 53,0. Bum. Det er en helt vild måling. Jeg ved ikke, om man kan se det nu her. Den er steget med cirka 2 grader. Man kan se, at der er damp inde i glasset. Man kan faktisk også se en smule nej. Med god vilje kan man gøre. Flere bobler i glasset. Vi må desværre indrømme, at glasset er blevet en smule sort i bunden, men det er nu dengang den risici, man løber, når man vil varme det her vand. Når man er så extreme som os. Vi er helt ude i det ekstreme, som sagt før, man bør ikke gøre det her, hvis man ikke er under observation af voksne, for det er virkelig et krævende eksperiment, vi har gang i her. Sygt på høj plan. Røg kan man se, jeg ved ikke, om man kan se det så godt. Man kan i hvert fald se, at der er noget duft på glasset. Det er damp. Det er ikke røg. Undskyld, det er damp. Men man kan i hvert fald se, at der er noget fugt på glasset. Jeg kan måske prøve at tage mine fingre her, for at illustrere lidt bedre. Vi har en ny måling om 5 sekunder. Ikke, der kan man se. Det er glas. Nu kommer der en ny måling. Måling. 56,9. 56,9. Det vil sige, at den er steget med 4 næsten 4.